Der hat sich ja auch ein geiles Video gegeben. Oh mein Gott. Ein Dekon, der ist ein Dekon. Ich komme wieder auf TikTok. Ja. Wow. Frage, jetzt geht die Tabo dann her. Bitte. Hi und willkommen zu Vloggen. Idee, die Maida wert. Wie geht's denn da? Der. Wofür er dreigt? Ey, ihr Rambi. Ja, da. Herr Rambe. Herr Rambe, das ist ein Mister. Herr Rambe. Ja, Herr Rambi. Der ist gut, Herr Rambe. Ja, Ja. Und dann kommt der dann. Guck mal, nur war gesagt. Ja. Again. Oh. Oh shit, yo, Oliver! Luke Hambo. Excuse me, if I'm not. Thank God it's Anton, man. Hi. Wie Vlogger. Oh my God. Ja, man, ja. Hey, YouTube. Ja, in Kandin er slagsene. Hej. Kan du ikke sige noget? Nå, ja. Man kan godt mærke, det er ved at blive sommer nu. Se. Ej, det er rimelig koldt, men det er... Giv den lidt. Er vi i hvert fald hjemme? Og her til aftensmad, der skal vi have durum. Ja. Durum! Morgen hjem til middag. Og middag. Lige nu der er vi på vej hen til Aja Bavnehøj, som er Danmarks højeste menneskeskabte punkt. Nu er vi kommet op. Det er sygt flot. Nej, det er sjovt, fordi lige hvor man kigger hen, så er næsten ikke nogen skyer. Yes, jeg sender ikke exactly. Og så kigger man derhen, lige hvor solen går ned, så er der en kæmpe sky. Op, kom ind! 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 Kom
se ham. What's up? Har de en eller anden værd? Det er så nævnt. Nå. Så. Okay, skal jeg tage et billede af dig? Åh, oh, min hånd! Åh, oh, det går næst! Åh! Oh. Åh! Oh. Lige tage sådan en mega... Er det super? Ja, nej. Vi har lige taget sådan en mega følger på Insta. Gå ind og følg mig på Insta. Der er et link i beskrivelsen, tror jeg. Jeg ved ikke, om der er. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det sådan noget. Men måske er der. Jeg ved det godt. Ja, prøv at se, om du kan. Ej, det var fandme flot. Det synes jeg godt nok. Op på med kamera. Easy! Oh. En vøm! Nu er det Frederik vøm. Hey! Thumbnail! Storebæltsbroen. Det er lige præcis den der vej, der er Storebæltsbroen. Hvis den bare går derhen, så er Storebæltsbroen en eller anden gang. Ja, hvad er der mere? I'm giving up! Hold lige! Kan du gøre med strækben og bide over? Ja, ja. Med strækben. Gud, jeg skulle også, der skulle den, jeg gjorde! Det var ikke. Det er den bedste gang! Det er en prøve, jeg gerne har været. Det var grimt, hold kæft, et grimt billede. Det står snart! Åh, oh shit, jeg har lige været tage i morgen. Vi sætter lige deroppe igen, så tager vi nyt. Hvad fanden er det, der er så sjovt? Det er jo ikke noget, der er sjovt. Det kan lige, ved du hvad? Jeg tror, jeg går ned. Jeg tror, jeg bare lige går ud over her. Kan lige, du må ikke gå ned derovre, jo. Åh, der er ekko. Hvad gør du, Møller? Jo. Det var sindssygt. Jeg skal lige passe på, at man går ned der. Det er godt, at vi ikke har det. Hun savner en små og det er jo okay. Det er rigtig små, men det er ikke noget svært, at stå og spille. Jeg har godt set dig! Ja, du filmer mig. Jeg filmer ikke. Den... Du filmer? Jeg filmer ikke! Jeg filmer ikke. Jeg filmer ikke. Jamen, så tager jeg Du filmer? Ja, jeg gør. Oh, mega flot. Vi går hjem igen. Vi fik nogle sådan... Åh, jeg gider ikke have en. Jeg tror, vi tager hjem nu. Hey, vi skal lige tage et billede her. Nej, vi skal ikke tage... Ej. Gå ind og følg mig. Jeg tror, der kommer en link i beskrivelsen. Jeg er ikke sikker, fordi jeg er rimelig ringe til at finde ud af sådan noget. Kom da eller. Ad, du lige synes, du er lækker. Ad, du er lækker! Okay. Den brænder ikke sammen med den her lorte gamle bro. Skal vi ikke prøve at tage kameraet? Nå, no, fandme jo. Er du klar? Ja. 3. Er du klar? 1. Nu, ja. Fuck, det var fængsel! Ej, det er altså sygt flot heroppe. Det står man bare lige her. Med den her tingesten, eller den sten. Jeg tror lige, jeg fik det der. Men det er stadig flot derude. Og der er syg udsigt her, så vi ikke rigtig kan se det. Men det er fandme dejligt her. Skal vi gå ned og bade? De har lavet sådan en random trappe, altså ingenting. Ja. Han er også meningen, at vi kan gå. Det. Og tilbage nu, fordi det er lidt uhyggeligt dernede. Arsligt. Det er lidt flot herovre, prøv at se. Bare sådan ud over der, og så ud over Horsens dernede. Jeg skal have et 1300mm objektiv. Så jeg kan komme til at zoome, altså, rigtig skarpt ind dernede på Horsens. Og også andre steder selvfølgelig. Nu tager vi i hvert fald hjem. Det gør vi. Selvom det er rigtig flot herovre. Drowning inside these walls.
Please don't leave.